God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn det er Carsten Kammer, og jeg håber jeres dag den er lige så fantastisk som min, fordi at vi er tilbage igen her i Farming Dynasty. Det er en helt ny morgen. Jeg har været en tur i hønsehuset, været over og sælge et æg over ved Steven, og har været ude og explore en lille smule siden sidste afsnit. Og det har faktisk gjort, at mit mål langt om længere er kommet frem, men derfor så skal vi lige en lille tur ud og køre med en portion, wow, sådan der, et lille portion grain mere. Ej, jeg er allerede sulten, det går nok vildt. Vi spiser lige et æg eller to, sådan der, så er vi klar. Vi er lige vores morgenæg, dem skal vi lige huske at have en gang imellem, ellers så dør vi jo desværre af sult. Jeg har også været ved at kigge lidt mere på nogle af de her marker her, der er rundt omkring, og nu har vi fået os en hel del social points. Men jeg har også fundet mig en ny mission, som jeg tror, eller som jeg jo faktisk har gået og ventet en lille bit smule på, fordi jeg har været ved at explore en lille bit smule. Jeg har løbet rundt og kigget på marker, og jeg har løbet rundt og kigget på, om jeg kan kunne få fundet nogle ting, fordi at det vi ligesom manglede, eller det som jeg ligesom mangler, synes jeg, for at kunne komme videre, det var faktisk at få fundet ud af, hvor sulen i luften, jeg fik fundet mig en baler. Men jeg var så også lige rundt for at lige se, hvad lige det er, de rundt omkring de forskellige værks, eller de forskellige vehicle stores, som der er rundt omkring, fordi vi skal jo lige have fundet ud af, hvad kan vi rent faktisk få fat på, og hvad vil vi give god mening ligesom at få fat på. Og en af de ting, som jeg har fået kig på, som jeg synes, der måske kunne være lidt interessant at få investeret i, det var faktisk at få investeret i en truck. Og den kan vi ned og kigge på lige om lidt. Fordi noget af det næste, vi jo sådan set også skal have fikset, det er jo, at nu har vi jo fået genopbygget hele vores bondegård. Så nu er der jo ikke flere, hvad skal man sige, huller og fejl og mangler og sådan nogle ting og sager. Nu er det hele jo bare super duper, og som det skal være. Vi har fået vores points for at have fået renoveret vores bondegård helt færdig. Sådan der. Nu holder du stille, ikke også? Jo. Og sådan der. Så tipper vi lige de her af. Endnu en gang canola, som vi får tippet af her. Der var lige 6.000 og noget en gang til. Så det var jo sådan set fantastisk. Så har vi kun cirka 2.000 liter tilbage i vores derovre. Men det gør ikke noget. Vi har også hele vores mark med hvede, som vi kan komme i gang med at høste lige så snart vi har fået tømt ud i vores lade. Så det skal vi have gjort. Og så skal vi ud og køre en lille tur, fordi jeg har nemlig fundet mig en baler. Jeg har fundet mig en baler, som, hvor der er en lille mission, vi lige skal have fikset. Det var nede ved en fyr, der hed Calvin. Jeg skal nok vise jer, hvor det er henad på kortet lige om lidt, fordi jeg tænker, at der kunne være, at der var andre, der havde samme problemstilling som mig med at mangle en baler. Vi ved, hvor vi kan få sådan en baletrailer, og den skal vi selvfølgelig også nok få hentet. Men først og fremmest, så var det jo lidt vigtigt, at vi fik fundet os en baler helt til at starte med. Og så er jeg lidt spændt på, om det vi får ud af, hvad skal man sige, vores mark dernede, om det gør, at vi får os noget hø, eller om hvad det er, vi får. Fordi vi skal jo bruge noget til vores køer, og jeg skal lige have fundet ud af, hvor det er, at vi ligesom får storet det hen. Ikke? Altså, der er selvfølgelig vores store høluftlade ting, noget, som vi ligesom kan få, hvor vi ligesom kan få storet det på. Der er jo tre steder, man kan købe vehicles på. Den ene, det var herovre, der har vi ligesom været over at kigge, der var en tur i kirken, men der er også den anden hernede, og det er hernede, vi har Calvin, hvor at, jeg kan, hvis jeg fikser nogle bygninger for ham, han er nemlig ved at gøre klar til at sælge hans kort, fordi han er meget hellere ud at sejle, og det skal han selvfølgelig have lov til, men jeg vil godt have hans baler, inden han flytter, så vi skal lige have fikset hans, vi skal lige have fikset nogle bygninger nede ved ham, så vi er altså ikke helt færdige med det der renovationsnoget endnu, og det forestiller jeg mig sådan set heller ikke rigtigt, at vi nogensinde blev. Men altså sådan er det jo, og vi skal nok få fikset de forskellige ting og sager sådan rundt omkring. Og jeg har også lidt på fornemmelsen af, hvis nu vi fik fat på den der, hvad hedder det,
truck, så kan vi måske komme til at bevæge os en lille smule hurtigere rundt, plus vi også kan få købt os nogle bygningsmaterialer. Jeg har været nede og kigge på det. Problemet er bare, at jeg kan jo ikke rigtig få det transporteret med hjem. Så lige øjeblik, så har vi kun det metal, som vi ligesom kan samle op herhen på, som vi har herhen, som vi ligesom kan bruge til at reparere tingene. Jeg har været ved at fikse lidt på nogle af alle vores hegn og sådan nogle ting, jeg sagde, fordi det var sådan set noget af det, vi ligesom kunne bruge vores metal til. Vi kan også bruge vores metal til ligesom at Så er den sådan set tom, så er der ikke mere, men det er alligevel lige 14 1400 mere lige ned i lommen her til far. Det vil vi selvfølgelig rigtig gerne, og jeg tænker, at vi efterlader bare traileren op, så kan jeg køre op og hente den senere. Nu får vi lige solgt det her skidt her, så der ikke er mere. Og så har vi jo ligesom fået solgt alle vores alt vores kanola, og så har vi fået os nogle penge. Jeg er lidt spændt på, hvor mange penge vi rent faktisk kan få ud af alt det her, som vi ligesom har på vores marker til at starte med, fordi at det ville jo give meget god mening, det vil også give meget god mening eventuelt at se, om ikke man kan få investeret sig i en mark mere på et eller andet niveau, men jeg synes bare, at markerne er alligevel også er altså også pænt dyre, så vi skal lige sikre os, at hvis vi nu tager sådan en her, hvad er der på den her mark her, der er hvede, og der er 1,7, og hvis vi skal købe den mark, ikke, så er der altså lige 14.000 eller 7.000, vi skal af med, og så nogle social points, men det burde nok kunne lade sig gøre, ligesom at komme igennem med det. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan vi kan komme til at tjene ret mange flere social points, fordi man får ca. 100-200 social points for ligesom at løse en opgave for nogle af de her folk her. Og vi har 55.300 nu her, så det er jo ikke så, fordi vi skal have, altså hvis vi brænder alle vores social points af på for eksempel at prøve at købe marker og sådan nogle ting, så kommer vi altså ligesom lidt til kort sådan i det lange løb. Det var hvede, der var på den, der var der på den her år. Jeg kan ikke huske det, selvom jeg har rendt rundt og kigget på alle markerne, så synes jeg stadigvæk, at det er mega besværligt at finde ud af, hvad for nogen det er, at der giver mest mening. Det her år, det er majs. Og det var faktisk ikke så galt for den her. Den kan vi jo sådan set næsten købe lige så snart, at vi er færdige her. Og så kan vi jo høste vores majs. Hvis vi så lige kigger her på kortet, hvad får vi så indtaget for majs op? Alligevel 4.500. Altså det, der vil give allermest, det vil være, hvis vi kunne finde en mark med nogle ærter på. Men dem har jeg ikke rigtig set nogen af. Og det her, det var også sådan nogenlunde en okay størrelse, fordi det var lidt det, vi havde i forvejen. Hvad har vi over på den anden side herovre? Hvad er det, vi har herovre på den her side her? Der havde vi hvede igen. Nu er vi lige pludselig på 15.000, ikke? Så skal vi have rimelig meget for vores hvede sådan i det lange løb. Så det kan godt være, at vi skal overveje den mark, der er derinde, fordi det var der til at komme om ved. Og vi har også, så vi kan høste majs i hvert fald. Og vi skal huske at dreje, ellers så kommer vi aldrig nogensinde i land. Wow. Der. Vi giver lige lidt til cruise control her en gang til, og så tager vi tager traileren med hen, og så parker vi hen for enden af vejen, og så køber vi over, og så hilser vi lige på Calvin herovre. Jeg er også ved at se, om jeg kan finde ud af, hvor tulen i luften, man ligesom finder sig en eller anden, som måske kunne have en interesse i at blive min kone, men jeg har på fornemmelsen, at det også kommer til at tage rigtig lang tid, for det lige øjeblik, så kan man gå hen til den og sige, synes du ikke, at det er fint? Og så siger de, jo, det er rigtig fint. Og hvornår skal du huske, du skal høste, når solen den skinner, så er det jo meget heldigt, at solen den nærmest ikke har skinnet andet siden, at vi flyttede ind her på vores farm. Så det er jo sådan set rimelig okay. Det kan jeg sådan set godt leve med. Det er ikke så slemt endda. Jeg har også sådan lidt på fornemmelsen, at det kunne være hyggeligt nok at finde ud af, om der var nogle andre steder, man ligesom kunne altså på en eller anden måde, man kunne få lov til at renovere nogle ting, men hvordan man lige eventuelt trigger nogle forskellige ting, så det har jeg absolut ingen anelse om. Men nu hælder vi de her i. Og jeg sælger stadigvæk cirka 10 æg til ham, vores gode ven John, hen ved købmand, men altså det er jo 5 euros eller sådan noget, man får om dagen, og så putter jeg nogen ned i mit pantry, og så tager vi nogle af dem med hen til John, og så sælger vi den hen ved ham.
det er som om, at han er ligesom lidt den eneste, vi sådan, ligesom kan sælge stof til lige i øjeblikket. Så det er jo ikke fordi, det sådan er helt vildt meget. Men hvad røg vi op på? Nu røg vi op på 8.000. Det var alligevel også en rimelig okay stand. Vi mangler, vi skal i hvert fald bruge minimum 20.000, til vi ligesom kan købe os den der traktor, eller den der, den der maskine, der kan, der kan køre med byggematerialer, og så vi eventuelt kunne komme en lille smule hurtigere rundt, og vi ikke skulle ligge og køre i vores traktor hele tiden. Der er stadigvæk rimelig god med benzin på den her, så det er okay. Jeg tænker, vi unhooker lige traileren her. Oho, sådan. Af med dig. Og så kører vi herhen. Det er herhen, Calvin han bor. Så der skal vi lige hen, fordi vi skal selvfølgelig bruge traileren til ligesom at få vores spiler med hjem. Og vi har nogle bygninger, vi skal reparere herhen til ham. Jeg tænker ikke, det kommer ikke til at tage så sindssygt lang tid. Jeg tror faktisk, det er sådan rimelig okay at få det klaret. Og så skal vi selvfølgelig have lavet os nogle handballer under på et eller andet tidspunkt. Hvad vejer hurtigt skal vi eventuelt? Jeg tror, det er godt nok noget af en omvej. Kan vi cross-crunche ind over her? Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Vi cross-cruncher lige ind over her, og så fanger vi vejen herhen. Og så kommer vi lidt hurtigt op til vores gode ven. Calvin herop. Eller gode ven og gode ven. Jeg ved ikke, altså han er vel nærmere bare sådan lige et bekendtskab, sådan en i de her dage. Og der var og så som sagt, så er jeg også ude og kigge efter om der var nogle damer, som man ligesom kunne... det går altså ikke særlig godt. Jeg ved ikke lige helt, om det er mit udseende, der er lidt imod mig, eller om det er fordi, jeg er så greenhorn eller grønskoldningsagtig, som farmer, at tøserne, de er en lille smule fornærmet, når jeg kommer og hilser på dem, fordi hvis jeg giver dem komplimenter, så har de en tendens til at blive pænt sure. Her var en mark mere, som også kunne være lidt interessant. Eller alle markerne, som vi ikke har, er jo sådan set interessante, men på den anden side, så gider vi jo heller ikke at have en mark, der ligger 8 km væk. Hvad er der på den her? Det her, det ved jeg ikke, hvad det er for noget. Det her, det er simpelthen en lupin. Jeg kan ikke se, hvad det er for noget. Jeg ved simpelthen ikke, hvad lupin det er for noget. 10.000 for den her mark her. 1,25. Det giver... Det kan være fint nok at finde ud af, hvad en mark på 1 hektar, den ligesom kostede, fordi så havde man ligesom en indikation på, hvor meget man giver. Men herhen, der har vi jo det andet maskine. Hvad hedder det? Den anden maskinefabrik, der ligger lige herhen. Den ligger jo lige herhen. Den, når jeg sidder og siger en truck, så er det måske, som jeg har sagt, det er måske ikke sådan en truck, men det er den her fedus her. En HDS pickup. Og den har sådan en fin arm herovre, men den koster altså 20.000 plus 40.000 i social points, eller så koster den 40.000 fra den ny. Og den kan jeg samle de der materialer op. Og så er der også en Sukhammer gyldevogn her. 48.000 for sådan en fætter, og en, jeg tror måske, det skulle være en HRS, men jeg er ikke helt sikker, men en RAW TWS 7000 til 35.000, en fertilizer, fedus, og herhen der har vi den samme kultivator og ting, som vi havde før, så det er jo ikke fordi, den er sådan vanvittigt meget dyr, men for at vi ligesom kan trække det der, så skal vi have os en ny traktor. Så jeg har en forholdsvis stor flikkel, hvor man, det er vist den der er mantet, den der var før, og hvad er det her, det er, det ligner en græsslåmaskine ting, men der skal vi nok også bruge en anden ting, en anden traktor det. Og så har vi en Lindner GeoTrack til 90.000 euros. Og nogle flere hestekræfter i hvert fald. Og jeg står der, det står der ikke rigtig her, hvor mange hestekræfter, de forskellige ting, de ligesom kræver. Men jeg kan sandsynligvis ikke trække ret mange ting med vores lille traktor. Jeg
tror ikke rigtigt, det kommer til at kan lade sig gøre. Men den her, den står sådan set den står faktisk lidt højt på listen i forhold til at få fat på. Altså, jeg har på fornemmelsen af, at vi kan køre en lille smule stærkere med den, end vi kan med vores lille traktor. Den lille traktor er super, super sød og nuser og ligger og ræser rundt i, men altså, det går jo ikke specielt stærkt. Ja, vi kan da komme rundt. Det er vist nok nærmere det, der ligesom ligger i det. Vi kan i hvert fald komme rundt, og det er så også okay. Men det er så også nogenlunde det, der så er i det. Nu skal vi så se, om vi kan finde hen til kanten. Han bor lige herhen. Og som I kan se, så har han et par bygninger, som han gerne vil have, at vi ligesom kigger på. Og så tænker jeg, det kaster vi os bare over. Fordi han har den baler, som vi meget gerne vil have fat på, så vi kan komme videre. Han har en plan om, at han skal have solgt hans bondegård her. Så det kan være, at hvis den kommer på auktion, så kan det være, at vi lige skal overveje, hvad vi ligesom skal med noget, vi ligesom har lyst til at investere i. Jeg ved så ikke, hvor mange bygninger det er, at han har tænkt sig, at vi skal reparere, fordi der er noget herover med nogle huller i, men han vil gerne have, at vi starter med den her. Så den starter vi med at få repareret. Så det er jo bare at gå i gang igen. Vi er efterhånden ved at være rimelig vant til det her med at rende rundt og renovere ting og sager, også for andre folk end os selv. Jeg håber ikke, den her kostal her, den har den samme elendige form som vores egen kostal. Altså så den der baler, der er i hvert fald rimelig godt betalt, synes jeg. Den står lige herhen. Vi kan lige tage en kig på den bagefter. Jeg har også på fornemmelsen af, at det ikke er sådan en, der laver at være den største. Han baller sådan lige umiddelbart. Hvorfor kan jeg ikke nå den? Det er jo som om, vi bliver nødt til at få sat os et... Der er en eller anden Victoria, der har et udråbstegn her over hovedet. Er det fordi, du ikke kan komme ud, eller hvad? Hvor er hun henne? Altså, jeg vil også være sur, fordi du har slet ingenting inde i din hus. Eller inde i dit hus. Det vil jeg måske lige overveje. Men hvis det er alligevel er din mand, der bare gerne vil rejse, så kan det jo være, at hun blev tilbage igen. Jeg ved ikke, hvordan det der kone noget der, det fungerer, fordi at som sagt, så har jeg været ved at rende rundt og så kigge lidt på markedet med hensyn til konemateriale og sådan noget. Og altså, de er mig en kende hårde, nyseagtige, de tøser, der er her rundt omkring, de er godt nok kolde. Det er som om, at de har sat en eller anden sport i og ser, hvem der kan svine mig mest til, eller sådan noget den stil. Det kan være alligevel, at det her det går hen og bliver en lidt større opgave, end jeg lige første umiddelbart har regnet med. Det kan altså ikke være bekendt. Hvor er det dig, der tjener på, og at jeg render rundt og gør det her for dig? Det kan være, at hun kommer ud, når jeg engang er færdig. Altså, jeg er jo ikke farlig. Jeg spiser hverken små børn eller sådan noget den stil. Jeg spiser bare en masse rå æg. Fordi jeg ikke rigtig har andet at kaste mig til, eller kaste mig over. Sådan der, så ser det ud som om, det kun er taget på den her, vi ligesom skal have. Er der noget her indenfor? Ja, der var de her. Det er heldigvis rimelig hurtigt lige at få fikset. Så er der de her kæmpe... Ja, det tager så lige lidt længere tid at få dem ordnet, men det går nok. Sådan der. Og så mangler vi den her hen. Og en væg mere. Altså, de er ikke specielt gode til at passe på deres ting, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er de godt nok ikke. Det får de ikke mange point for her i Farming Dynasty-området her. Jeg tror heller lige, vi måske får repareret de her, inden vi træder på det, for ellers så risikerer vi bare, at vi går igennem gulvet.
Sådan der. Så det var det, jeg sagde. Vi skal bare gå igennem gulvet. Og der, vi skal også reparere de her tagmorgen her. Hold op, mand. Der er godt nok meget i den her bygning her, der skal repareres. Altså, den største opgave, vi indtil videre har haft, det har jo helt klart været, da vi skulle reparere, så vi kunne få fat på vores... Mejetaske, men den er godt nok også derhen af i forhold til opgavemæssig delen. Altså der er godt nok også mange ting i det her, der skal repareres, men det går nok alt sammen. Jeg tænker måske, at jeg klipper en lille smule i det her. Må jeg se til, om ikke vi snart bliver færdig med den her, så finder vi lige ud af, meget mere det er, at han synes, vi skal reparere. Hvis den næste bygning det er lige så omfattende, så tror jeg måske enten, jeg laver det som timelapse, eller også... fra nu af her, og så ser jeg ikke, om vi kan nå at blive færdige med det her sådan lidt hurtigere, fordi jeg tror efterhånden, vi er ved at se nok med renovation af ting og sager, til at det måske heller ikke er så sjovt længere. Vi skulle også gerne have noget progress, så under omstændighed, så ses vi igen, når jeg er ved at være færdig, og vi er klar til at tøffe afsted med vores bailer, så kan det være, eller hvis nu er Victoria, hun får sig for vild ud af huset, så kan det være, at vi kigger forbi igen og siger, hej med dig, hvordan går det? Hvis at hun tør komme ud, altså, hvis vi tager dem får han ikke lov til at sælge. Vi gik det hele med der, det gjorde vi. Så skal vi lige fjerne dem hen i den anden ende også. Sådan der. Væk med den. Og så kan vi snakke med Calvin, så tror jeg faktisk, vi er færdige med at få repareret vores lade. Eller hans bygninger her. Og Victoria, hun er stadigvæk buret inde herover. Og jeg kan ikke, man kan ikke komme ind ad dørene. Her, man kunne selvfølgelig bare lige pushe soklen af her, men jeg har også sådan lidt, jeg gider altså ikke rigtig at reparere mere. Hvad har vi herinde? Har han noget spændende herinde? Det har han faktisk ikke rigtig. Ikke lige umiddelbart. Men jeg tænker måske, hvis at man sådan får investeret lidt i nogle af sine egne redskaber, så tror jeg faktisk godt, man kan gå hen og få det rimelig pænt, sådan forskellige ting, jeg sagde. Hvad så der? Det var jo fantastisk, så fik vi jo ligesom styr på det. Så Congressional, I have earned a hay baler.
Og den står lige her. Jeg går du i gang med at feje i stedet for. Sådan. Det er sådan en lille rød fætter her. Den er da super nuser. Den det får vi lige kigget nærmere på her. På et andet tidspunkt. Men der skal vi selvfølgelig have transporteret hjem. Vi skal også have hentet vores vores vogn igen. Det skal vi nok få gjort. Vi ses, Calvin. Moin. At nu står du i vejen. Så tager vi den der bare lige lidt offroad her. Jeg er da ligeglad. Hvis du synes, du skal stå i vejen, så skal du vel stå i vejen. Så skal vi bare transportere det her hjemme af. Jeg ved ikke, om vi kom lidt for meget offroad nu her. Det tror jeg faktisk måske lidt, vi gjorde. Sådan her. Jeg satte på, at vi kom forbi træet der. Det kunne vi godt. Og Victoria, hun er så stadigvæk budet inde. Jeg skal have kørt den her frem her, eller den her hjemad. Og jeg håber selvfølgelig, at jeg har nydt det her afsnit her. Det var, jeg ved ikke, hvor langt det lige blev, fordi der kom jo lige et lille timelapse og sådan nogle ting, jeg sagde ind i det hele. Men altså, I har set det hele, og I har set, at jeg har repareret stumperne. Altså, det tænker jeg sådan set, det var sådan set meget godt. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg kommer hjem på den nemmeste måde. Det gør jeg ved at følge den her vej her. Okay. Jesus. Nå, jeg skal have fikset det her lille problemstilling, jeg har fået lavet nu her. Vi skulle ikke hoppe 18. Hop, der var du. Q. Hvis vi gør sådan her. Det kunne man ikke. Nå, jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg får reddet min bale, og nu har vi jo langt om længe fået fat på den, så er det også super nede, at den skal sidde fast her midt i sådan en tåbelig vibe-pind her. Men hvis I godt kunne lide det her, så, så kan I jo selvfølgelig vise det super nemt ved at smide videoen her et like, og så indtil vi ses næste gang, kan I have en rigtig, rigtig, rigtig god dag. Mit navn, det er Carsten Karme. Vi ses.